Vi vil gerne på TV Aarhus advare og informere omkring nytårsfyrværkeri. Men at man ligefrem skulle opfinde et nyt design til beskyttelsesbriller, det er en sjov historie. Simon er jo, han er jo ophavsmanden, han er jo faren til de her briller, til det her design. Og det synes jeg egentlig er vigtigt, og jeg synes også, det er en god historie. Jeg vil egentlig gerne, at Simon fortæller historien om, hvordan kom vi til det her resultat. Altså brillen, der under andre omstændigheder ikke, man ikke kan have i lommen, men man kan have siddende i håret, og ja, passer til designet til smokingen. Det synes jeg virkelig er rigtig godt. Men Simon, hvordan kommer en idé til, at man ikke kan folde en brille sammen? Fordi alle briller foldes jo. Da vi skulle udvikle det her produkt, prøvede vi simpelthen at simulere nytårsaften, selvom det var midt på sommeren. Vi snakkede med børnefamilier, forældre, børn, og fandt ud af, at det, der typisk sker nytårsaften, det er børn, der løber ind og ud og fyrer ting af. Og nogle gange ryger brillerne på, og andre gange bliver de lige glemt. Ideen er kommet sådan lidt tilfældigt. Nej, egentlig systematisk, synes jeg, hvor vi prøvede at sige, hvordan kan vi skabe noget nytænkning her. Så det har været et problem, det med, at man af gammel vane folder en nytårsbrille sammen og putter i lommen og glemmer at tage den på. Jeg vil sige, at vi har ramt noget her, som i hvert fald appellerer bredt derude. Og jeg synes, det der er rigtig, rigtig dejligt, når man som optiker ser lidt på selve designet. Altså, det er jo rigtig, rigtig godt tænkt, at man har en brille. Når man tager brillen på, så kan du se stadigvæk, ligesom om der ikke var en brille. Altså, du har fuldstændig panoramasyn. Det betyder, at den kan sidde der. Den er behagelig at have på. Det er jo også en ting. Og så, jamen, så har du fuld sikkerhed. Og det er jo ikke kun fyrværkerimesteren, der skal have briller på. Det er jo her vigtigt, at det er alle, der deltager i festen. Det vil sige alle, der går ud og står og kigger på det her fyrværkeri. Jamen, så vil jeg slutte med at sige godt nytår. I lige måde. Tak i lige måde. Det er vigtigt, når vi fyrer af her om lidt, at vi alle sammen husker at få vores sikkerhedsbriller på. Husk aldrig at gå med fyrværkeri på dig. Lad være med at kaste med fyrværkeriet, især efter andre. Antænd lunden og løb alt, hvad du kan. Lav aldrig ulovligt fyrværkeri, og køb heller aldrig ulovligt fyrværkeri. Gå aldrig tilbage til en fuser. Husk at lade bilen stå. Antænd aldrig fyrværkeri i hænderne.